du på jagt efter det perfekte høreapparat, tilpasset lige netop dig og din hverdag? Hos Peter Hvid kan du blive hjulpet til et lettere liv ved at finde de perfekte høreapparater til dig. Peter har mange års erfaring i jagten på den perfekte høretilpasning, og vi er altid opdateret på den seneste viden og teknologi. Hos Peter Hvid laves der altid en høreapparatstilpasning, som er lige så præcis som et fingeraftryk. Og netop den teknik er vi nogle af de eneste, der kan i området. På den måde er du sikret, at dine høreapparater er perfekte i alle hverdagens situationer. Fra vores klinik i Sæby tilbyder vi personlige konsultationer, så vi kan hjælpe dig med at få mest ud af dine høreapparater. Kontakt os på 70 602 206 og aftal en tid.